Hej alle sammen. I dag vil jeg spille lidt Pokémon Big Bunch. Og jeg har klaret tredje gym. Jeg vil gerne sige undskyld, fordi at jeg ikke startede filmet fra starten af. Og jeg gider ikke til at starte forfra, fordi at jeg har nogle OK vilde Pokémons. Så jeg har ikke helt lyst. Det er derfor. Så jeg vil helst ikke. Hvad laver du, Jake? Okay. Hvad er det for en lorte Pokémon? Måske vil jeg faktisk gerne fange den. Har han en græs Pokémon? Jeg tror Slowpoke er en græs Pokémon. Jeg fik faktisk senere sådan en King's Rock. Så det kan godt være, at min Slowpoke kan blive til hvad den hedder, Slowking. Fordi man skal bruge den der King's Rock. Oh, hvorfor skal der være så mange Pokémons? Jeg hader Pokémons. Jeg hader virkelig Pokémons. Selvom jeg har nogle. Ja, jeg skal lige kigge. I kan se, han har den her. King's Rock items der. King's Rock. Er det ikke sådan en, man giver til en Slowpoke, så den kan blive til en, hvad den hedder. Jeg har alle mulige andre ting, som jeg ikke engang ved, hvad er. Jeg ved slet ikke, hvad det er, så jeg er ligeglad. Øv, hvad laver du? Øv. Ja, okay. Jeg hader, når der er nogen, der snakker i spillet. Ja. Hvad laver du her? Det er, du nogensinde skal... Hvad for en vej skal jeg gå? Skal jeg gå den der vej? Der er jo så mange veje. Jeg ved jo slet ikke, hvad for en vej jeg skal tage. Netball. Okay, hvad er der herinde? Jeg skal lige hurtigt se, hvad der er herinde. Hej. Ja, okay. Det var dumt, at jeg gik herinde. Det er bare sådan en kedelig noget. Jeg kan ikke få noget at læse engelsk. Og hvorfor er der? Kan man ikke slå tekster fra? Nej, det kan man ikke. Det er det der lort. Lort, man kan ikke slå tekster fra. Hvad er der? Er der noget specielt? Nej, det er der ikke. Jeg elsker virkelig den her Pokémon. Den er så vild. Okay. Skal du hurtigt se. Er der nogle Pokéballs eller et eller andet? Jeg elsker Pokéballs. Fordi den kan man altid få noget godt. Nej. Okay, skal jeg prøve at kæmpe mod dem? Ja, det gør jeg. Hej. Vil du gerne have tæv? Ja, du snakker om, at du gerne vil have tæv, okay. Det er okay. Nå, jeg er nødt til at gøre det du siger. Du siger, at jeg skal give dig tæv. Så er du nødt til at give dig tæv. Jeg tror, Aqua Tail er godt mod den. Nej, så jeg voted den. Revenge, tror jeg, det hedder. Please. Nej, det skader jo ikke. Den er jo. Slash. Det her, det burde virke. Slash. Det er godt. Slash. Jeg tror lige, jeg dræbte den. What? Hvordan kan den skade så meget? Hvordan kan den skade så meget? Og så har han en til. Han dræber mig jo. Spikes. Nej. Ej, mand. Hvordan kan den skade? Over 100 HP. Det er okay vildt. Hvis der er nogen, der spiller Pokémon Big Bunch derude, så må I gerne skrive det i kommentaren. Meget gerne skrive den i kommentaren. Nu er den død, hvis jeg når. Ja, godt. One shot. Nemt. Sten-Pokémon og ild-Pokémon er mega nemme at dræbe med den her.
Den er så OP. Okay, den vil gerne lære et trick, og hvad er det for et mærkeligt trick? Magical. Jeg ved ikke helt, jeg synes ikke teleporter er ret god. Jeg bruger det næsten aldrig. Så det kan jeg lige så godt bare gøre. Teleport, det gør jo næsten ingenting. Man kan bare smutte for en kamp. Ja, det er det eneste. Nemt. Og du tror, du var god, og du tror, du var god, hva? Okay. Er der noget her? Nej. Nej. Det er der ikke. Skal jeg prøve at gå forbi ham? Skal jeg træne? Nej, skal jeg prøve at kæmpe mod ham? Eller skal jeg ikke kæmpe mod ham? Hvorfor er der så mange træner rundt omkring? Er det her et trænersted eller sådan noget? Hvem er inde? Hvis der er nogen, der gerne vil have mig på Roblox, så skriver jeg det bare, for så kan det bare, jeg kan invite, eller ja, invitere til at være venner, tror jeg, ja. Og så kan det være, at vi kan spille Pokémon Brick Burns, og så kan jeg, så kan vi gå ind i sådan en arena. Der findes sådan en arena. Ind i Pokémon Brick Burns, og så kan man kæmpe mod hinanden. Jeg er i voted. Nej! Åh, sådan der, Pia. Jeg hader dig. Pichu er lort. Er vi gennem det? Jo, det er vi. Okay. Slowpoke. Den har jeg aldrig set før. Slash er god mod den. Den one-shotter. Kom nu, one-shot. Den vandshatter. Den level up. Okay. Linone. Okay, den har jeg aldrig nogensinde set før. Slash er nok godt mod, god mod den. Ja, det var den. Ja, den var ok. Nej, du må ikke dræbe mig. Det er den bedste, jeg har. Du må ikke drømme. Please. Okay. Lort, skal jeg bruge potions? Ja, jeg bruger bare mine potions. Hvis jeg har nogle. Jeg kan alligevel ikke bruge dem, så. Jeg bruger dem alligevel ikke. Antidote. Poisoning. Jeg er ligeglad. Ja, det er lige meget. What? Use? You want to have give? What? Jeg kan ikke give den! Ej, man. Nej. Netball, den er rimelig god. Wow, jeg har ikke engang opdaget, at jeg har så mange. Premier Ball. Trolls, hvad er det der? Skål. Okay. Overheat. Det der vil jeg gerne lære. Min slowpoke skal lære det, tror jeg. Ja, det er godt. Disable, det er lort. Ja, det var faktisk Goku godt. Charge beam. Struggle bubble, det kender jeg slet ikke. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal gå. Der er jo så mange trænere. Kan jeg gå forbi dig? Nej. Hvad er det derovre? Okay, der skal jeg over. Det der sted, det skal jeg over. Det skal jeg over. Kom nu. Mikrofoni. Okay. Hvis I undrer jer, hvorfor jeg ikke har det andet headset på, det er fordi, at det andet, det er gået dødt på ja, en eller anden grund. Jeg har den udvikling før. Nå, jeg one-shotted den. Det var easy. Jamen,
Det, der er mærkeligt i Pokémon, det er, at man ikke kan kalde den sådan noget, sådan nogle ting. Sådan nogle danske ting. Så står der bare hashtag, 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 hashtag. Det er altså irriterende. Så kan man næsten ikke give nogle navne til dem. Så er den bare hashtag, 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 hashtag. Azuril. Jeg tror, det faktisk er den udvikling bagefter. My will. Tror jeg, den hedder. My will. Hvorfor one-shotter hele tiden? Det er så nemt. Det er for easy. Rosalia, den tror jeg har hørt. Nej, det har jeg ikke. Det har jeg ikke hørt før. One-shot, nemt. Det er så nemt. Det er for nemt. Giv mig noget svære. Heelpulse. Heelpulse, den kan hele sig måske så. Whistus. Jeg ved ikke. What? Jeg ved ikke helt, om jeg gider skifte noget med andre. Så nej, jeg giver op. Håndklår. Så vil jeg... Håndklår, det vil jeg gerne se. Lier, jeg vil hellere have det for Lier. Lier, tror jeg, det hedder. Lier. Okay. Og bare lige info. Jeg har næsten lige klaret det der vandgym. Der er et vandgym længere derovre. Og det har jeg næsten lige klaret. Og så fik jeg et badge. Jeg vil se alle mine badges. Jeg har første. Det første. Anden og tredje. Du er nemmere klar. Du er easy klar. Easy. Okay, jeg skal lige have ændret mit navn. Kan jeg godt ændre deres navne? Jeg kan ikke ændre deres navne. Det er kun i den der ting længe. Sådan en computer eller hvad der. Okay, jeg skal herover. What? Så er der ikke engang noget. Er der noget? Nej. Så er jeg bare gået herover. Uden nogen grund. Okay, hvad er der her? Sådan en Pokémon skal fange. Det er en tyk en. En tyk en. Den der vej skal gå. Hvad skal du gå ind i? Der er jo sindssygt mange rum. Jeg ved ikke engang, hvad for en... Shit. Lumset. Hvad sker der? Er der zombier et sted? Sæt mega. Nej. Okay, jeg går bare ind i det. Mærkeligt. Jeg skruer lige ned. Det er jo mega højt. Lyden er sindssygt. Hounder. Shop it. Den skal jeg have. Shop it. Ikke one shot. What? Så fanger jeg den bare. Det er lige meget. Skal jeg prøve med en pyramidbold? Det er den dårligste, så jeg er ligeglad. Virkelig. Okay, jeg skal bruge netball. Great ball. 1, 2, 3,
hvis I har et navn til en eller anden Pokémon, I gør, for eksempel den her. Hvis I gerne vil have, at den skal hedde noget andet, så må I gerne meget, meget gerne skrive det. Så kan det godt være, at jeg giver navnet. Den kender jeg ikke. Og den gider jeg heller ikke at have. Den er Dolly, den er Dolly, den er Dolly. Ja, hvorfor skal der komme så... Er der en Rattata? What? Jeg vidste ikke, der var Rattata i et spøgelseshus. Det her er jo mega kedeligt. Der er jo ikke nogen træner. Er det udviklingen af shoppet? Nej, shoppet er ikke her. Er det der udviklingen? Den fanger jeg. Den fanger jeg. Jeg går væk. Jeg gider ikke mere det her. Jeg går. Det her numse forladt hus. Det er dårligt. Det er simpelthen så dårligt. Det er simpelthen. Det er simpelthen så dårligt. Simpelthen så dårligt. Numsehus. Det er numsehus. Det er numsehus. Det er numsehus. Er der nogle ting? Kan jeg gå ned i vandet? Jeg kan fisk. Jeg kan fisk. La la. Bare en Magikarp. Kan man overhovedet få en shiny Magikarp? Det ved jeg ikke. Jeg tror måske, man kan få en shiny. Faktisk. En shiny Magikarp. Shiny Magikarp. Shiny. Det tror jeg ikke. Jeg ved ikke helt. Der kommer så mange Pokémons. Måske skal jeg sætte faktisk måske en repel på. Repel? En repel, det er sådan ting, så man ikke lægger mærke til Pokémons. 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 Kom an, hvis du tager. Bugcatcher. What? Han hedder Irvin, tror jeg det hedder. Butterfly. Ups, jeg skal ikke run. Jeg skal bruge akvotale. Nemt, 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 nemt. Jeg kan altså ikke forstå. Jeg kan næsten one-shot alle Pokémons. Alle Pokémons. Wow. Okay, wow. Switches and wow. Den er ikke ret god, tror jeg faktisk ikke. De spammer jo. Sådan der. Jeg ved ikke engang, når der kommer den hashtag, så ved jeg ikke engang, hvad for en Pokémon det er. Flyvetuber, så skal man altid give vand. Altid. Flyvetuber, de kan ikke tåle vand. De kan simpelthen ikke tåle vand. Fordi når de flyver, hvis de får vand på deres vinger, så falder I. Okay, det der var lidt mærkeligt. Jeg er også enig med jer, at det var mærkeligt. Har du kun flyvetyper? Det er et rigtig dårligt team, hvis man kun har flyvetyper. Kørs. What? Er der noget, der hedder Curse? Et angreb? Ghost? Loss? Nej, jeg kan ikke forstå det. What? Hvad er det for en Pokémon? Hvad er det der for en Pokémon? Den har... Jeg tror faktisk, det er... Ildskildpadden. Udvikle! Ja, jeg vidste. Da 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 da.
Den ser så sej ud. Den ser så sej ud. Hvad for en vej kommer fra? Hvad for en vej skal jeg tage? Der er to veje. Okay, jeg tager bare den her vej. Bare fordi jeg kan. Bare fordi jeg kan. Bare fordi jeg kan. Okidoki. Grove of... Jeg skal ikke herover sådan et sted. Jeg skal over hele min Pokémons. Har I fat i det? Har I fat i det spil? Spil! Det må være kedeligt at bare stå der og så... Hej. Farvel igen. Hej. Farvel. Har jeg kæmpet med ham der? Nej, det har jeg så ikke. Så vil jeg hellere tage den her vej. Okay. Er det en træner? Nej! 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 I let my bird Pokemon out and running to eat. Okay. Okay, så du har en fugl. Ja, yeah. Pidgeot. Den er nem at dræbe. Farvel, Pidgeot. Farvel, farvel. Hvis jeg ikke one-shotte den, så var det mærkeligt. Okay. Okay, headbutt, det virker meget gerne. Headbutt. Det er bedre end det der. Tackle, det er lort. Lot. Tackle er lot. Okay. Jeg har faktisk aldrig nogensinde kæmpet med den her. Jeg kan lige vise jer den. Ups. Den der har jeg aldrig fået. Nej, den har jeg aldrig prøvet. Jeg fik den sådan et æg, fordi der var, jeg gik over til sådan et Pokémon. Et Pokémon-børnehave eller sådan noget. Og så var der en, som der havde to æg, og hun gad kun at have det ene. Så måtte jeg bare vælge, så valgte jeg det hvide. Den mandiel har vælget den sorte, hvis jeg ser den mandiel. Jeg tror, de faktisk er lige gode. Det sorte og det hvide. Jeg tror bare, det er en anden farve. Det er det, jeg tror. Okay, jeg skal hurtigt ind. Jeg skal hurtigt ind. Åh, min Pokémon er ved at dø. Min Pokémon er ved det. Så det rote. What? Man kan finde Pokémons. Det der, det er den lidt mærkelige. Bare lige. Hvem er du? Nå, du samler honning. Jeg fik honning, tror jeg faktisk i går. Ja, yeah, honning. Okay, jeg kan simpelthen ikke finde noget af det. Er der ikke en by et sted? Min Pokémon er ved at dø. Min Pokémon. Der er jo sindssygt mange steder. Jeg ved slet ikke, hvor mange der er. Nå, det er bare en... Skal man egentlig kæmpe med alle trænere? What? What? Hvad? Hvad laver I? I får den væk. What Pokemon er slået? Okay. Hvad laver I? Skræmmer den væk? I er så dumme. I skræmmer den væk. Jeg kunne have talt med den. I numse skræmmer den væk. Ej, mand. Kom nu. Jeg gider ikke det her. Jeg hader virkelig at snakke. De snakker jo en time. Men vi gælder om det. 5 days later.
Pokémon, Pokémon, du har det ikke mere. Pokémon, det er jeres skyld det hele. Hey, hvad er det for noget træ? Hvad er det for noget træ? Nå, det ser bare et mærkeligt, det er bare et mærkeligt træ, synes jeg. Det er bare et mærkeligt træ. Give me a Pokeball. Max repel. Okay. Det forstår jeg ikke noget af. Jeg har mødt dig før, din gamle mand. Din gamle mand. Nu skal du battle mod mig igen. Gamle mand. Gamle mand. Han var faktisk OK gå ham der gamle mand. Sidste gang. Ja, okay. Gå lige den der lige skal kæmpe. Hvis jeg bare slår først. Åh, jeg har snart ikke mere Aquatail. Aquatail. Det er det bedste, jeg har. Og så evolvede den. Sidste Aquatail. Please. Yes. Nej, nu har jeg ikke mere Aquatail. Nu er jeg nødt til at bruge de der Rasher Shell, eller hvad det hedder. No. Growlite igen. Og så har jeg ikke Aquatail. Så er jeg nødt til at bruge Rasher Shell, eller sådan noget. Hvad hedder det? Mærkeligt navn, ja. Rasher Shell. Rasher Shell. Et eller andet mærkeligt navn. Ja. Et eller andet mærkeligt navn. Et eller andet mærkeligt navn. Han... Hvorfor har han kun Growlite? Growlites. Før havde han Growlite, han havde alle mulige andre ting. Og nu har han kun Growlite. Tænk hvis at der var en, der havde... Tænk hvis der var en, der havde sådan et helt fuld team med sådan nogle... En eller anden vild Pokémon, Mew. Det vil være dumt, faktisk. Skal jeg fortælle jer, hvorfor? Fordi hvis modstanderen har en rigtig god Pokémon mod den, så kan den jo bare one-shot, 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 one-shot. Så det er rimelig dumt at have et fuld team med en slags Pokémon. Måske Slowpoke. Det er det. Kan jeg hele min Pokémon her? Kan jeg hele min Pokémon? Hvad er det her for noget? Er det en restaurant, eller hvad? Nej. Ej, jeg skal have et skypas. Ja, mig vil have et skypas. Må jeg få et skypas af dig? Giv mig et skypas. Giv mig et skypas. Giv mig et skypas. Der er godt nok mange, der spiser her. Er det noget med? Er der ikke noget specielt her? Der er intet, intet, intet specielt. Det her, det ser specielt. Minihus. Hej. What? Han sagde et eller andet med behind the house eller sådan noget. Ah. Det kan gå herop. Jeg kan gå herop. Jeg kan gå herop. Jeg kan gå herop. Ja, okay. Det var godt nok en god... Ja, hvad er det specielt her? Hvad er det specielt her? Skal du lige se her?
Eller nej, jeg tror faktisk, at jeg vil gerne vil sige tak, fordi I så med, og husk at like, og husk at subscribe, så det var den her video for i dag.